Hej og velkommen. Her er vores teori om vinkelsummen for en trekant. 3 vinkler lagt sammen vil altid give 180 grader i en trekant. Her har vi en trekant A, B, C. Vi tegner en streg som hjælpemiddel. Vi har A af mærke, C af mærke, A er lig A af mærke, C er lig C af mærke. Derfor kan vi tegne en halvcirkel, som vil give 180 grader. Hvis vi fortsætter og laver en hel cirkel, vil det give 360 grader. Men her er det kun halvdelen. Jeg har en opgave. Mikkel, kloge elev, og Linus, kloge elev. I har 2 bekendte og skal finde den ubekendte i denne trekant. Vi skriver lige A, B, C. Okay, så siger vi, at den skal være 180. Så 180 minus 45, det er 90. A-linjen, Det er 90 grader. Det vil sige at C, A-linjen 90 grader. Yes. Perfekt. Så Så giver vi blyanten videre til Numa. jeg ved, at det er en retvinklet trekant. Derfor ved jeg, at den ene vinkel er 90 grader. Og jeg har allerede fået oplyst af en bekendt, som er 55. Det giver det giver 55 plus 90 plus C, kalder vi den lige, er lige med 180. Nu skal jeg finde ud af, hvad C er. Det gør jeg ved at sige 180 minus 55 minus 90, som er lige med 35 grader, som er lige med C. Det var alt, vi